5. klasse bad mig undersøge, hvad der egentlig skete under pokalfinalen. Jeg fik adgang til Rigsarkivets kilder om kampen, så det galt om at få samlet brikkerne af troværdige udsagn og sorteret de utroværdige fra. Synsvinkel er vigtig. Har en kilde, der er skrevet fra tilskuerpladserne, overhovedet mulighed for at udtale sig om detaljer på banen? Er kilden farvet af, hvem forfatteren holdt med? Og så er det vigtigt for troværdigheden, om kilden selv har været til stede og ikke er en andenhåndskilde. Nu til hovedspørgsmålet. Hvorfor blev Fridas mål i anden halvleg annulleret? Tina skulle ikke kun se kampen, hun skulle også skrive imens, og især om Morten. Tina ser, at Ole får det røde kort. Tina bliver meget vred. Protest! Og spillet fra 9. klasse går i stå. Tina var nok lidt ukoncentreret, og har en tendens til at se tingene på en særlig måde. For eksempel er hun meget glad for Morten. Det har nok spillet ind. Men der er også andre muligheder for at spørge til, hvad der skete. Vi har en filmoptagelse, hvor rektor Ronald afbryder Kurt og fortæller, hvad han så. Nej, Kurt. Det var ikke Ole, der fik det røde kort. Jeg stod helt tæt på og så, at dommer Dan tabte det røde kort. Det så Frida ikke. Derfor spillede hun videre. Så hun scorede bare på Morten, som stod og så på. Ja. Yeah. Og det var så den historie. Rektor Ronald var til stede under hele kampen, og er altså førstehåndskilde. Som rektor bør han ikke holde med hverken 5. eller 9. klasse. Han har i modsætning til Tina ingen klar tendens. Af disse grunde er han en troværdig kilde. Vi skal nu efterprøve hans udsagn i forhold til andre kilder, der også er troværdige, men bare er meget detaljeret og ikke giver os det samlede billede. Rektor Ronalds forklaring understøttes vel ikke lige frem af Morten, men den modsiges heller ikke. Jeg så bare Ole, han har fået et rødt kort, og det forstod jeg ikke. Rektor Ronalds forklaring modsiges ikke af Morten. Hvordan med Frida? Bolden var pludselig bare lige der. Og så scorede jeg! De detaljer, vi har fra Frida eller Morten, modsiger altså ikke rektor Ronald. Rektor Ronalds forklaring kan godt være den rigtige. Her kommer så en anden vigtig detalje. Erik Emil fortalte, at han ikke havde set noget, fordi han bandt sko. Hverken Erik Emil eller dommer Dan er meget for at snakke. De synes, det er lidt pinligt. Men til sidst fortæller de, og de bekræfter hinanden. Og akkurat som rektor Ronald fortalte, så faldt dommer Dan. Men det var over Erik Emil. Da dommer Dan ramte jorden, faldt det røde kort ud. Dommer Dan tog imod det og vendte sig om mod Ole, for at se, hvad der skete, mens han stadig havde det røde kort i hånden. Ole opfattede det, som om det var til ham, og blev fuldstændig paf over sin egen fars dom. Frida greb chancen og lodsede bolden direkte i mål. Dommer Dan og Erik Emil bekræfter ikke kun rektor Ronald og de andre spilleres versioner. De synes, det er pinligt, at dommer Dan faldt over Erik Emil. De ligner jo nogle klovne. Dommer Dan og Erik Emil fortæller om episoden, selvom det på en måde skader dem selv. De taler mod tendens, og når de gør det, er de særligt troværdige. Så jeg mener, at gåden er løst. Men jeg vil lade det være op til fodboldeksperter om at afgøre, om det var korrekt, at dommer Dan annullerede Fridas mål. Jeg kan kun sige, sådan gik det til, og 9. klasse vandt pokalfinalen.